så har han skåret en bøgeklods her med meget skarpe jern. Og så det, der så træder frem her, det er det, der bliver rødt på billedet. Og det skal passe ind. Når han så laver trykket, så skal det blive sådan der. Da han dør i 2006, så har han ikke lavet udstillinger siden 76. Og før den tid havde han lavet udstillinger hver efterår på Charlottenborg i næsten 30 år. Så han var faktisk kendt dengang. Men i den tid, at han og jeg har boet sammen, der har han bare malet. Og så er malerierne kommet ind på hylder, og ingen har set dem. Jeg stod så med over 300 oliemalerier, og så gjorde jeg hvad jeg kunne for at få folk med forstand på kunst herude. Så var det Doris, der sagde, og hvorfor åbner du så ikke bare et kunstnerhjem? Gud, tænkte, det har jeg da aldrig tænkt på. I 2010, der åbnede jeg så for første gang. Første år og i 2011, der var der måske 100 besøgende og 200 besøgende. I 12, der var der 300, og så her 13, 14, 15, der har der så været 400-500 om året. Nogle gange så kommer der en eller to. Nogle gange kommer der større selskaber på 20. Jeg giver en rundvisning på en lille time, og så er der kaffe og frisk hjemmebagt honningkage. De penge, jeg får ind på, at folk betaler 50 kroner for at komme og besøge, de bliver brugt til vedligeholdelse. De er alle tre malet af Maria Olofsdottir, Alfreds første kone. Hun har lavet meget, meget forskellige billeder, ligesom Alfred også gjorde. Hun var ikke bange for at male efter postkort eller ugebladet. Alfred han malede altid kun efter det naturlige. Det er et af Marias billeder. Jeg åbnede hans gamle arbejds- og soveværelse som et C-kunstnerrum, fordi Alfred havde også købt billeder af sine kammerater fra kunstnergruppen C, og der har jeg 13 C-kunstnere udstillet. Så vil I hjælpe mig med at udbrede kendskabet til Windhammer, så kan I komme på vennelisten. Den sidste søndag i oktober, der trækker vi lod blandt alle vennerne om 3 pengepræmier til at købe kunst for her i huset. Kender du nogen, der kunne have lyst til at komme til Windhammer, så kom bare indenfor.